Der står vi her foran Fake News City, og har ligesom snakket lidt om, hvor slemt det er, når den institution, som den danske befolkning vælger at stole så meget på, laver non-stop medieløgne. Vi synes, det er et stort, stort problem, at man ikke kan stole på vores medier. Vi er selvfølgelig holdt helt ud af medierne, fordi vi er meget imod alle de ulovlige krige, Danmark har deltaget i. De er ulovlige efter international lovgivning. Vi er også holdt ude af medierne, fordi vi er de eneste parti, der fortæller om pengeskabelsen. Fortæller om, hvor forkert det er, at det er nogle aktieselskaber, der styrer vores økonomiske politik. Det skal jo ikke være Nordea og Danske Bank, der slår mønt. Det står der vist nok ikke i grundloven. Så vidt jeg husker, så står der, at det er kongen, der skal slå mønt. Det vil sige, at det er folket. Eftersom kongen jo bare er en figur, vi har, der ligesom repræsenterer Danmark udadtil, og ikke har nogen reel magt. Det får vi i hvert fald at vide, og det vælger jeg at tro på, indtil det modsatte er bevist. Så ja, som sagt, vi har lige lavet en lille event, hvor vi har skrevet, hvad vi synes om dem. Det er fake news simpelthen, og det kan vi dokumentere. Det er nemt at dokumentere. Enhver, der bare undersøger den mindste smule, kan se alt, vi skriver her, det er rigtigt. Det er let dokumenterbart, at 5G er hamrende farligt, og derinde, der har de den eneste ekspert, de tager ind, det hedder Christoffer Johansen, som har arbejdet for fire forskellige telekomvirksomheder. Han er totalt inhabil. Og der er ikke nogen undersøgelser, der viser, at 5G er sikkert. Og det er som om, det burde jo være deres problem at bevise for os, at det er sikkert. Det kan ikke være rigtigt, det skal være en bankmand fra København, der skal bevise, at det er farligt. Men jeg synes, det er bevist nok, at forsikringsselskaberne nægter at forsikre telekomindustrien for fare og for sundhedsskader, der er påført mennesker. Det burde være nok til, at vi i Danmark sagde nej til at være forsøgsdyr på 5G. Tak for nu. Skal medierne leve op til sine public service opligtigelser? Og hvis de ikke gør det, skal der så være konsekvenser? Mathias Brodka fra JFK 21, Jorden Fred Kundskab. Vi har et lille projekt med kridt på offentlig vej her, som vi er nødsaget til. Vi er nødsaget til at tænke ud af boksen, hvis vi vil frem med vores politiske budskaber. Vi bliver udsat for censur, både i de mainstream-medierne, men også på sociale medier. Vi har malet lidt med kridt, og nu skal vi fjerne det, fordi det er kridt, så kan man bare fjerne det med vand. Jeg har taget min formand med, Mads Palsvig. Howdy. Og vi spuler lidt her. Men I kan se. Og så har vi sædet også, ikke? Vi tager også sædet. Ja. Det er bare kridt. Og det går af med vand. Eller regn. Skal vi have public service, eller skal vi have retsopgør? Skal statsfinansierede, tvungen skattefinansierede offentlige medier leve op til sine public service forpligtelser? Det vil sige, skal de tale sandt? Og hvis ikke de gør, skal der så være konsekvenser, hvis det kan bevises, at de er i ond tro, og at de ved, at de løj. Skal journalisterne, skal de være den fjerde statsmagt og afslører økonomiske og politiske kriminelle handlinger hos magthaverne i landet? Skal journalisterne hjælpe whistleblowers, som afslører økonomiske og politiske kriminelle handlinger? Eller skal det være som i dag, hvor journalisterne i stedet på vegne af magthaverne håner whistleblowere, censurerer dem og holder dem ude af medierne? Journalisterne i dag står på en skillevej, og de skal vælge, om de vil være den fjerde statsmagt og hjælpe demokratiet og befolkningen, som de bør, og som de får løn for via skattefinansieret licens. Eller skal det fortsætte med at være ligesom Pravda i Sovjetunionen, hvor de agerer som propagandakanal for magthaverne?